En af de stærke følelser, man får, når man går på pension, er følelsen af, at noget er afsluttet. Og så fornemmelsen af, at noget nyt skal til at begynde. Mere tid, mere frihed og nye oplevelser efter et langt arbejdsliv. En ny fri tilværelse kræver en god pension. Og pension, det er hvad vi arbejder med hver eneste dag. I Sampension har vi i dag ansvaret for at investere og passe på over 200 milliarder kroner. Dermed sikrer vi pensionen for ham, for hende og for dem. At forvalte så store værdier kræver tillid, som vi hver dag gør os fortjent til ved at levere de bedste og mest fleksible forsikrings- og pensionsprodukter og markedets bedste kundeservice. Som Danmarks tredje største pensionsselskab servicerer vores 250 medarbejdere 300.000 kunder. Og vi kommer hele vejen rundt om kundernes økonomi. Hver dag taler vi med mere end 450 danskere om alle dele af deres private økonomi. Det er mere end 100.000 samtaler om året. Og den indsigt, der kommer ud af den tætte kontakt, er en af hemmelighederne bag, at vi hvert år når vores vigtigste mål, at gøre pensionen mere værd til fordel for kunderne, deres familier, deres nye liv. Jo, vores kunder er tilfredse. For når vi investerer i det amerikanske ejendomsmarked, i skovdrift i Sydamerika eller direkte i danske virksomheder, så går afkastet til kunderne, til pension, til tryghed og til frihed. Og i mellemtiden passer vi rigtig godt på pengene. Vi sænker løbende vores omkostninger til at drive selskabet, og besparelsen, den sender vi videre til kunderne. Med en kapital på mere end 200 milliarder kroner spiller Sampension en vigtig rolle i det danske samfund. Med den rolle følger et ansvar. Det gælder både socialt, etisk og i forhold til vores investeringspolitik. Det ansvar tager vi på os, uden selvfølgelig at gå på kompromis med vores primære mål, at sikre en værdifuld pension til vores kunder. Vi er ambitiøse i Sampension. Vi vil mere. Vi bruger hele vores kapitalstyrke til at skabe høje afkast år efter år. Det er det, vi er gode til. Det, vi er sat i verden for. Det, der driver os. At være de bedste til det, vi gør. Som et arbejdsmarkedspensionsselskab får de fleste af vores kunder deres pension gennem deres fagforening og den overenskomst, som er tegnet for dem. Men der er plads til alle i Sampension. Både faglige organisationer og private firmaer. For os er opgaven nemlig den samme, at sikre høje afkast, lave omkostninger, en god service og en stærk rådgivning. Ja, kort sagt, alle de ting, vi arbejder med hver eneste dag her i huset, at gøre vores kunders pension mere værd.